Mine damer og herrer, tag rigtig godt imod Rune Klan! Okay. Vi skal starte med et kortag, og vi skal bruge, hvad hedder du hernede? Selina? Det går ikke. Hvad hedder du herovre? Lars? Det går. Spiller du kort, Lars? Ja! Godt. Lars? Er de alle sammen forskellige? Ja! Godt. Lars? Jeg gør sådan med min tomme her, du siger bare stop. Skal vi stoppe der, så gå videre? Er det fint nok? Tag den, kig på den og husk den. Og du hedder herovre, min ven. Camilla. Med C eller K? Med C. Så ved jeg det. Hiv en, Camilla. Hurtigt! Godt. Lars, du viser den til alle derovre, og Camilla med K, du viser den til alle derovre. Vi skal dele jer op. Hvis du lige spreder ben en gang, det er jo der og der. Op med den. Vis den højt op. For helvede! Sådan der. Godt. Lars, kom her. Lars Kåre skal finde på den svære måde. Og Camillas Kåre skal finde på den nemme måde. Der var den. Og... Men... Nå, de kort befinder sig der i trylleæsken. Trylleæske. Inden den her trylleæske er der en anden æske. Hvad? Okay. Inden den her æske er en anden æske. Hvad? Inden den æske er en anden æske. Hvad? Inden den æske er der en lille bitte æske. Lille bitte æske. Der er en lille æske. Æske. Lille æske. Hvad var det for en kort, du valgte at sige det en gang højere tydeligt? Spar 5. For inden her, ikke også? Hvad tror jeg selv? Vi er færdige! Det kan jeg ikke, det har været sejt, det kan jeg jo sådan ikke. Nå, vælg et spar 5. Okay, inden jeg gik hjemmefra i morges, så lagde jeg noget hernede, ikke? Ja, den er rimelig lang. Men hernede, ikke? Er der ikke kort? Og det er spar 5! Okay, nå! Har du prøvet at træde på sådan noget med bare tæer? Det er fuldstændig flippet. Har du prøvet det? Har du det? Seriøst? Okay. Prøv at tage en af dem. Og der er først og fremmest en trylle, der man bruger til at trylle en due fremad. Due frem. Vækker ikke. En man bruger til at trylle en due væk med. Så er der så sådan en lille bitte... Så er der en blærerovstrylstav. Så er der så en jødisk trylstav. Så er der en helt anden trylstav. Når man køber en malerbog, ikke også? Så får man den uden farver. Det er lidt kedeligt, ikke også? Jo, det er det, men vi skal nu sammen fylde den med dejlige farver. Så alle sammen tage nogle farver fra jeres tøj, hiv dem af og kast dem op på scenen. Bare hiv, hold on, Peter. Og så kast dem op på scenen. Kast nu! Ej, hvor I god, Hold nu kæft for helvede. Ej, hvor I god, Men vi skal nu fjerne farverne fra bogen, for børn. For der er altså andre børn end bare jer. Der er nogen i Næstved. Så når jeg siger nu, skal jeg altså suge. 3, du nu sug! Ej, det er for meget. Det er for meget. Så hvis I bruger noget underholdning til at lille pus, skal I ringe til troldmanden Filiokus. Stå ikke bare det. Tak fordi du gider hjælpe. Troels, vi skal bruge sådan nogle helt almindelige kort, og du skal bare sørge for, at de ikke går fra hinanden, og de ikke sidder sammen med noget. Og det er nogle helt almindelige spil. Hvad fanden sker der her? Trylle. Fuck nu af. Så kører vi. Hader det der tryllepest. Nå! Det her det er den ultimative scoremåde, ikke også? Man går ind til en tøs om en et eller andet sted i en bar, ikke også? Siger, hvad så? Har du noget ild? Ja? Det scorer man på. Nå, okay, åbenbart ikke. Hvis man tager noget tobak, lidt små tobak ned i hånden, og man tager noget cigaretpapir, ikke også? Og gør snær, og tager en lighter, og gør snær, ikke? Så har man rimelig stor joints. Ryger ikke fed? Kom her! Hvad sker der her? Ikke en skid, vent lidt. Kæft for, de sidder trykket, mand! Hvad? Det er min kæp. Færdig, vi har noget andet.
Kender I det her træk her? Lige skal ringe. Det stinker ikke også? Jo. Okay, prøv at se her. Da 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 da. Hold nu kæft. Da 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 da. Det. Da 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 da. Det. Det kan jeg ikke mere end at få nok. Træ lortet. Nu får I en klassiker. Man skal lave den på et eller andet tidspunkt i sin tryllekarriere, fordi sådan er det bare. Og man skal bruge lidt af hver. Jeg skal lige have noget hemmeligt hernede. Ja, prøv nu lige at slappe af. Og så kom ud sådan her. Da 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 da. Da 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 da. Hvad? Da da. Hvad? Da da. Så skal du have. Jeg sidder altid og leger med kort. Jeg sidder sådan og kører bil sådan her. Ikke også? Og sidder i biografen sådan, hey! Og så kan de ikke se noget bag. Det er meget sjovt. Og hvis du sidder på toilettet, ikke også? Hvis du sidder på toilettet, er det ikke det fedeste at lege med kort. Fordi alt, hvad du kan høre, det her. Og det er ikke fedt. Men mindre du gør noget ud af det, ikke sådan? Nej, men... Da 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 da. Nå, lille du. Fuck du af! Mine damer og herrer, tag godt imod den magiske, den mystiske, skyggekrigeren og en all-around good guy, Rune Klan. Det ville være fedt, hvis jeg var derinde, hva'? God aften, vel! I er søde nok, men I kan jo ikke se en skid, vel? Folk, vi laver sgu ikke større. Prøv at se her. Vi har sådan nogle store nu her, øst. Og den her op. Så, hvad laver vi der? Så tager vi så... det skal være vores bold. Det bliver den her. Fodbold lægger vi her. Så tager vi den her igen her. Så laver vi den her. Sådan her. Så tager vi blyant. Sådan her. Så find, og så forsvinder den herfra. Og kommer derover. Så tager vi den herfra, yes. Og tager vi den her. Så, og laver vi den her. Tryllestav. Det er nogle gode pladser. Så forsvinder den herfra. Og kommer herover. Så er det, vi gør nu. Det er kæft, det var sejt, det der. Det virker kun sådan 9 ud af 10 gange. Nå, tager I bolden her, lægger den under her. Nu vil den forsvinde herfra. For helvede. Det gjorde Nasser Carter. Vil den forsvinde herfra og komme derover? Den er nu forsvundet herfra, og nu er den herovre. Jeg tjekker lige. Intet. Alt. Kommer desværre tilbage igen. Det er selvfølgelig noget pis. Jeg ved godt. Tryllestav, værsgo. Det I venter på, det er ægget bliver tryllet frem. Det er det, der er gode. Ægget! Prøv at, jeg har noget til musik, hvor jeg låner hans anlæg, og han siger, vi har ikke noget anlæg. Okay, jeg redder den her. Jeg har taget min Walkman med, for det var den, jeg havde. Kan I huske dem her? De her. Og jeg kan lige prøve at vise jer, hvad jeg lavede til eksamen, okay? Og det ser nogenlunde sådan her ud. Skal jeg bare starte?
Nalle! Hey, vil I se noget sjovt? Prøv at se her. Kan I lige prøve det her? Jeg kan lige stå sådan der. Okay, prøv at se her. Den her skulle gerne passe sådan nogenlunde lige nedover. Ja, det gjorde den næsten også, ikke? Sådan der. Prøv at se her. Her har vi et sjældent dyr fra Papua Ny Guinea. Nu er du fin, hva'? Ja, det var godt. Vil du ned i den der? Jo. Okay. Okay. Nu vil det sjældne dyr fra Papua Ny Guinea og vaskemaskinen bytte plads. Sådan der. Nu er det sket. Jeg ved godt, det ser lidt mærkeligt ud, men... Okay. Jamen, der er bare sket noget rigtig underligt, fordi det her er blevet til sådan en robotdyr, ikke også? Nå, det er fordi materialerne byttede plads. Det er blevet til robotdyr, og det her er blevet til sådan en hamstervaskemaskine, ikke også? Først kort lægger vi over den første mønt. Nummer 2, det vil sige ruderne i lægger vi herover og klørsøg lægger vi derover. Så gør vi sådan her. What's up, baby? Og så sker der ikke en skid. Men hvis man gør sådan her, dui, så ryger den første. Ikke også? Og så siger man, dui, så ryger den anden. Det bliver bedre, bare roligt. Så kan man gøre sådan her. Tage dem der, og så kan man sige der, og så kan man gøre sådan her. Kommer den tilbage. Nu laver vi lidt anderledes. I stedet for, at mønterne kommer til at gå derned, som de gjorde før, så kommer vi lave lidt anderledes. De kommer til at gå derop i stedet for. Prøv at sætte den først her. Det var mig, altså det. Forsvinder den derfra, og kommer derover. Den anden er allerede forsvundet. Men den sidste, så er de alle sammen kommet... Nej. Gør vi der. Så kommer I tilbage. Hvad for en vil du have? Den, du vælger, den bruger vi. Fax, Connie. Prøv at se. Stille og roligt bare derovre, ikke også? Okay, er du klar? Prøv lige hold. Nej. Okay, nu får jeg brusen til at komme fra den ene ende til den anden. Er du klar? Herfra, derovre. Så nu, herovre, ikke? Der skal ikke en hat. Men her, ikke? Prøv at se her. Er det ikke vildt? Er det ikke vildt? Ej! Faktisk alle sammen rejse op. Jeg mener det helt seriøst. Alle sammen rejse op. Vi skal alle sammen udenfor. Camilla, prøv at gå den her vej. Kom, Camilla. Kom, vi skal den her vej. Camilla først, I for helvede. Og så stiller du dig herovre. Men hvis du for første gang åbner den forsejlede chatek. Ikke også? Og så har vi den her. Ja, og så tager du filmdåsen ud. Bare smid posen på gulvet, når du er færdig med den. Eller i jorden er det vel. Ja, og så tager jeg ringen ud, og så prøver jeg at smide den her i. Det er bare at tage den ud i hånden, og så tager vi den ud her. Godt. Det er ikke din ring. Nå, prøv lige at holde den her. Jeg smed noget ud i sidste uge, ikke også? Prøv at ikke fandme vildt. Jeg skal bare se her. Har den ene sted. Det var 1 sekund. Okay, prøv at... Jeg smed den her ud, ikke? Prøv at den er låst. Kan du høre det? Prøv at tage... Vi ved, om nøglen passer. Passer nøglen? Det gør den! Hvad siger du derinde? Det er hendes ring, giv dig det! Jeg vil sige tusind tak, for at I er kommet. Det var alt, hvad jeg viste for jer.